RD Logistics GmbH er en fleksibel fuldservice logistik og supply chain partner i Flensborg. Det er en unge, dynamiske virksomhed klar med sine 35 medarbejdere, ca. 5.000 pakker dagligt med stigende tendens. RD Logistics står dog ikke kun for traditionel lagerlogistik, men tilbyder derudover også en komplet supply chain løsning, der er meget interessant netop for internetbutikker. Den nordtyske virksomhed overtager således hele logistikkæden. Dermed reduceres omkostningerne for webshop-ejeren til den rene kundekontakt, altså modtagelsen af bestillinger. Ordrerne skal derefter kun videresendes til RD Logistics. Derfra samler kommissionerende ved RD Logistics produkterne sammen i henhold til bestillingerne og pakker dem. Derefter forsynes pakkerne med etiketter og pakkes på paller klar til transport og sendes til slutbrugeren, just in time. På grund af logistikvirksomhedens fremragende organisation og medarbejdernes utrættelige indsats, ankommer hver pakke rettidigt, selv i den travleste tid, som for eksempel til jul. RD Logistics GmbH, Retail and Detail.